Det der er en typisk kegleformet vulkan. En klassisk. Den befinder sig typisk, hvor jordskorpen den er tynd og skrøbelig. Under jorden er der flydende klippemateriale, og det er magma. Når magma så er blevet trykket op, kaldes det lava. Og nu vil vi vise, hvordan... Du skal bare holde hovedet. Det sker. Hold med i. Så kan I se, det er magma, så kommer op og bliver til lava. Hold med i. Og sådan vil det typisk udbryde og komme ned ad bjerget og ud i byen.